Nu lader det i hvert fald. Ja, godt. Så jeg kan sige mere. Nå. Velkommen til kanalen. I dag skal vi spille lidt Pets Go og sådan noget. Vi kommer lige til at følge straight med her inde i Pets Go. Jeg ruller stadigvæk lige nu. Jeg har været i gang med at fiske over natten. Hvis I ikke ved det, så... Ja, jeg har lige nu egentlig mange coins. Rimelig meget. 50 af dem skal vi bare lige se her. Hvis I følger straight med her på kanalen, så ved I, sidste video, der var det, at vi kom til at lave lidt en video. Så hvis I følger med her på kanalen, så ved I, at sidste video, der stod der randomized i en masse tekst og sådan noget. Og alt sådan noget, det er meget gået fint her. Det er gået meget fint ind i Pets Go. Fik en godt pet. Nå. Så skal vi ind i trading pladser, tænker jeg. Med min ene gem. Nå. I ved godt jo det simple ved Pets Go, hvis I har nogensinde spiller det her spil. Det du skal rulle pets. Du har en stor chance for at få. Du har en okay lille chance for at få en Titanic. Men så nogle exclusives, som jeg har, ligesom min Hippo-melon og min Huge Shark. Jeg har 2 exclusives. Et meget sjældent pet og et secret pet. Så har jeg Huge Shark exclusive. Den er limited. Det er den her ikke. Der er mange af dem, der eksisterer. Der er mindre af den her, end der er dem her. Men den er mere værd her. Men hvis I følger godt med ind i Pets Go, hvis I har spillet det før, siden det kom ud, så skulle I vide, at det her det er jo et godt spil. Det er meget fedt og alt sådan noget. Lige nu er jeg bare lige i gang med at trade. Hvis I ikke ved det, det vil vi lige have. Hej, jeg er tilbage. Som I kan se, jeg er her. Alt går fint for mig indtil videre. Blade Ball gider virkelig at spille. Så nu tænker jeg, at vi ikke ender videoen. Ikke klik af. Men vi går heller ikke op i, for det er dumt spil. Go Fishing tror jeg, vi lige spiller. Det er et meget godt spil, hvis jeg skulle sige det. Jeg er kommet til noget, der hedder Deep Waters. Så vi flyver lige derhen hurtigt. Hvis I har set min sidste video, der har min ven været med. Hvis I ikke ved, hvem han er, hans navn er Jonas. Så vi er lige på vej over til Deep Waters, på grund af det, jeg skal være på lige nu. Men hvis I ved, at hvis I følger meget godt med på den her kanal, så skulle I vide, at det er min anden video. Og jeg vil gerne please like og subscribe til kanalen. Men vi kommer lige til at se lidt mere rundt omkring, hvad vi har rundt her og der. Men hej Fleet. Så vi kommer lige til at sige ses. Når videoen er færdig, så kommer vi til at sige hej. Jeg kan godt lige give jer et lille tour af vores bil. Af min fars bil. Det bliver senere på kanalen her. Ja, mig og min far. Jeg kommer til at lave en ny video, når vi får en ny bil. Det lover jeg jer alle. Derude, der ser videoen. Og jeg tænker faktisk bare lige, at editor, hvis du kan høre mig, som jeg er selv editor. Jeg vil gerne have en editor, men jeg skal betale, så jeg gør ikke lige editor. Have en editor. Nå. Det her, det bliver lige min god en.
Det her det kommer til at tage lidt tid og sådan noget. Og jeg laver ikke en video hvor med redigering. Okay, det bliver lidt for kedeligt for jer derude. Så nu er vi på Deep Waters, et godt sted at fiske for dem, der er der. Hvis I ikke kender det her glitch, så er det meningen, at jeg skal gå på vand. Jeg vil ikke lige bore jer med, at det her bare, hvor vi står her og fisker. Det vil jeg ikke bore jer med, så I kommer lige her med. I kommer lige til at se. Videoen er lang. Her er mit værelse. Det er alt, hvad jeg ejer. Min seng, her er min computer. Jeg har en PC. Så computer. Her er min fars soveværelse, hvor jeg sover med ham. Og alt sådan noget. Vi har en lille Pokémon der. Den er meget svær at se, men så sidder min far lige hernede cirka, tror jeg. Jeg skulle sidde der, men han er ikke dernede. Så herovre træner mig min far. Vi har 3D-printer. Jeg har en der nede i hjørnet, det er min. Så går vi videre her. Meget lige for. Og der har han en lille rødbil. Han er heller henne. Nå. Så kommer vi videre med det. Vi er hernede, og vi spiser sådan noget vores køkkensted og sådan noget. Så har vi herude for det meste, så der er en toilet. Her har vi lige været i gang med en lille Porsche med min far. Der er en controller til min drone. Jeg kommer til at lave en video på kanalen, senere på kanalen om den her. Den er der. Den er ikke så spændende. Her er lidt Porschen. Den er rigtig fed. Indtil videre. Så har vi vores køkken, der roder lidt. Vi medpakker i, for jeg var i skole. Jeg er ikke en stor dreng. Det kan man høre på mig. Jeg synes, det er rimelig fedt det her med RC-biler. Derfor kan du vide, at min kanal hedder RC Drone. Hvis I følger straight ned her på kanalen, så har vi lige der. Kan ikke se mit cover, men her kan I lige se mit ansigt. Og det gør også et face-profil. Det gør jeg nu. Hej, man. Det er mig. Det er mit rigtige ansigt. Jeg bruger briller selvfølgelig. Så kan I se vores tv. Det var trænes. Nu vi har haft det her tid. Hvis vi går op, så kan I se et lille vindue der. Det er ind til hvor mit værelse. Hvis I ikke ved, så har jeg også lige et sted. Så har I ikke set min Megalodon endnu. Den har jeg lige på kanalen her. Så jeg vil gerne ikke bore jer med det, men her er bilen. Rimelig sej i min opinion. Jeg tror, det er her, vi ender videoen. Jeg håber, du liker og subscriber. Bye! Så er jeg tilbage. Han havde ikke noget vildt godt, så jeg cancelede bare. Ikke lige så fedt lige nu, men en Titanic. Det vil jeg gerne have. Jeg vil ønske, at han Titanic. Ham er Gear _ 0111. Han er rimelig heldig. Han har et huge og en Titanic. Så vi har det rimelig fint lige nu. Nu er han bevæger sig 5.000 og 5.000. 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 5.000 og 5.000.
Ja, det er mange gems. Ja. Hvis vi følger rimelig godt med her på kanalen, så skulle vi her, så har vi ikke spillet Pets Go før, men jeg har grindet rimelig meget i det her spil, men jeg har aldrig vist det på ude på YouTube, så jeg er rimelig glad for, at I er med til videoen. I kan se Pets Go, så vil jeg gerne lige introduce jer til, at vi har en, der vil gerne frame mig, og det er ikke den samme person. Yes. Så det der, det folk mest køber. Hi, I'm noob. Okay. Jeg skal lige finde ham. For at se. Okay, fine, I'll give you some. I'm not naked, I'll give you. When are you guys? I think it's fine. Nå. Der var lige noget, jeg skal tage care of, drenge og piger. Men det er fedt at spille Pets Go. Vi skal finde noget senere i dag. Jeg tror, vi kommer lige til at lave lidt noget andet her. Også på kanalen. Hvis vi følger godt med, så tror jeg, vi kommer til at gøre okay meget på den her kanal. Så vi skal lige, hvis I vil have, så er jeg lige, tænker vi, at jeg lige kommer lige til at gøre noget. Hvis I ikke ved det. Jeg vil gerne lige spille lidt noget andet end Pets Go. Så det vil, hvis I kommentarer på min video, så synes jeg, at I skal sige noget godt. Fordi det her, det er min første video, hvor jeg rent faktisk snakker og sådan noget. Så please ikke gøre noget dårligt imod mig. Ikke delete min kanal eller noget, sådan noget, hvis I finder ud af, hvad min kode er til det. Så please bare gør det, for jeg kan ikke huske den selv, så jeg afslører den ikke. Jeg vil heller ikke afsløre den. Hvis jeg kunne, så vil jeg heller ikke have gjort det. Så hvad vil I have, jeg spiller? Hvis I siger det der, så siger I Rubio. Og hvis I siger noget andet, så bliver det den her. Vi kommer lige til at se det her. Hvis I følger med på kanalen, så håber jeg, at I har en god dag endnu. Mens I ser min video, så er det, vi har det fint her også. Et spin. Hvad må vi få her? Nej tak. Den var fed nok. Pistoler. Ja. Hvad? Nå.
Okay, hvis I synes, det her er fedt, så synes jeg, I skal sige, det var fedt nede i kommentarsektionen. Jeg kommer til at se alle jeres kommentarer. Alle de søde giver jeg selvfølgelig et like. Men alle dem, der ikke er så søde, dem giver jeg et dislike. Okay. Det der ser fedt nok ud, men jeg synes ikke, vi skal spille det. I hvert fald ikke det der, hvis du er en pige, så synes du ikke, det er sjovt. Og jeg vil have, at alle skal kunne se min kanal. Men jeg kommer lige til at lave lidt her straight på kamera stadigvæk. Jeg kommer måske til at grind lidt off camera. Ikke meget længe. Nå. Jeg tænker, hvis vi lige går ind i Blade Ball, så tænker jeg kommer lige til at lave lidt grinding off camera. Hvis I kender Blade Ball, så kommer jeg til at starte med jer, hvor jeg er her. Så det er fedt svært. Hvad synes I, alle jer der ser? Ja, det der er et fint svær, jeg har mange. Okay. No, I clicked. Seks svær. Jeg finish dem. Nej, alle. Jeg kommer lige til at stoppe. 3. Jeg skal lige have fået sat det på. Ja, Det kommer nu. det skal vi nok. Hvornår begynder printeren egentlig? Jamen, der går sådan 1 sekund. Er du klar? 3, 2, 1, nu! Boom! Nu! 3, 2, 1, nu!
hvert fald med hus, ikke også? Ja. Det tror jeg godt, du kan. Jeg tror, du er lidt håndtam. Så viser man langs togbanen. Hvordan kan du lide? Så ring til videoen. Så kommer vi herover til, hvor du er nået. Så er det din tur til at vinke igen for tredje gang. Så kommer jeg også lige. Står vi inde her. Ja. Så stopper vi. Ja. Mor, filmer du? Jeg synes, det er meget finere end min stemning. Se, hvor meget vand der kommer ud. Wow. Jeg tror, det er et perfekt håndvask. Stadig vand, der kommer. Så var der vand sådan helt heroppe til. Og nu er der kun hertil. Oversæt det til far, Alex. Hvis det lyder en god idé. Så skriver der en, der chokolærer med ild. Ildkonstant. Se på kortvognen her. Vi nok bliver holdt opmærksom på så mange gange. Ja, det er blevet helt kort. Det ved man ikke. Klar til afgang.
prøv det igen. Styringen. Nå, jeg tror du vil fløjte. Så får du lige styringen. Der skal endnu en vogn på, men denne gang er det din tur. Okay. Skal vi sætte fotovognen foran eller bagpå? Fotovognen forpå. De har den ved hinanden. Godt nytår. Og godt nytår. En kæmpe sprøjtning, og så er det slut.